Jeg kunne mærke, at der var en lettelse, der skete, ligesom der blev taget en rygsæk fra en. Ja, der var bare sket en udefra kommende ændring, som man ikke bare lige kunne forklare, som man aldrig har oplevet før i sit liv. Mit navn er Anders, og jeg er 65 år. Jeg flyttede hjemmefra som 13-årig, fordi at min far skulle rejse til Afrika i kraft af det arbejde, han havde. Og min mor blev indlagt på den psykiatrisk lukkede afdeling og var ikke i stand til at kunne varetage, at jeg kunne bo hos hende. Og derfor så kom jeg til et plejefamilie i Nordsjælland. Jeg røg meget hash i en ung alder, allerede som 15-årig, og alkohol. Og jeg var derude, hvor havde jeg fortsat den vej, så var jeg kommet ud i misbruget, hvor det ligesom tager magten over ens liv. Det, der er sket for mig helt personligt der den 15. april 1975, det var jo, at jeg havde en diskussion kørende med Gud, hvor jeg havde planlagt at tage på en tur til Sverige sammen med en kammerat, hvor vi skulle prøve at tage noget LSD. Og jeg arbejder på det her lille landbrugssted, og jeg var alene hjemme på gården der den dag, og arbejdede med at stå og læse roer af. Og jeg havde ligesom diskussion frem og tilbage med Gud om, at jeg ville gerne give mit liv til ham, men det skulle først være efter, jeg havde prøvet den tur og taget LSD. Men jeg kunne tydeligt mærke, at Gud ligesom talte til mig om, at jeg skulle gøre det nu og ikke bagefter. Det var noget, der sådan stod på i et par timer, men hvor det sidst, mens jeg stod og var ved at læse det her roer af og stod oven på den her gummivogn, at Guds Helligånd var meget stærkt og sagde til mig, at jeg skulle bøje mit knæ og give mit liv til ham nu. Og når Guds ånd taler så stærkt og tydeligt til en, så er man ikke i tvivl, at når det er nu, så er det nu. Og det er det, jeg gjorde. Jeg hoppede ned, lagde grebet fra mig og bøjede mit knæ og foldede mine hænder og sagde, Jesus Kristus, jeg vil gerne tage imod dig i mit liv. Og der kom en markant forvandling og ændring, og fra nat til dag, sådan, uden at jeg sådan så syner eller noget som helst, men jeg var ikke i tvivl om, at det var Guds ånd, jeg havde mødt der. Og det var lidt pudsigt, at efter jeg havde omvendt mig og bøjet med knæ og rejst mig op og skulle ligesom se, der så jeg 2 personer komme gående op imod mig ned ad den her markvej. Og da de nåede op til mig et minuts tid efter, det var 2 Jehovas vidne. Og så sagde jeg til dem, ja, jeg har lige givet mit liv til Jesus her og nu, så I kommer lidt for sent. Og så gik de deres vej igen. Jeg tænkte, jeg skulle lige prøve at ryge en enkelt gang mere, for ligesom at sige farvel til det. Og det gjorde jeg så der til om aftenen. Og der fik jeg meget, meget dårligt psykisk, og jeg kunne mærke, at jeg blev virkelig frontalt angrebet af den ondes kraft, hvor han ligesom henvendte sig meget stærkt og sagde, hvad er det, jeg har gjort? Hvorfor har jeg gjort det? Det var et mareridt i vågen tilstand, som man ikke kunne komme ud af. Jeg kunne huske, at jeg tog et stykke papir og skrev ned, aldrig nogensinde ryge hash igen, fordi jeg skulle bare huske, at det var ligesom en åbning for, at den onde kunne ligesom komme ind og virkelig tage fat i en på en grim måde. Når man først har fået lov at smage Guds storhed, kærlighed, nåde, barmhjertighed, så kan man ikke slippe det mere. Man kan ikke gå fra det. Det er det største, der er sket i mit liv. Det er at få lov til at blive genforenet med Gud. At blive genforenet med Jesus Kristus og komme til tro på ham, fordi han er så god og så kærlig og så omsorgsfuld for os igennem hele livet. Det er Jesus, der har fundet mig, og jeg har fundet ud af, at det er sandheden. Det eneste sandhed, der overhovedet findes. Så